Jeg har lige skudt en buk her til morgen med bue. Det er ved at være 3 kvarter siden, men nu vil lige prøve at lave en lille film, hvor vi brækker ham. Det er ikke fordi jeg er verdensmester selv. Skal jeg op i halsen her? Der er mange forskellige måder at gøre det på. Men det med at skære halsrøret lidt over og binde den ud på, det gør jeg altså ikke. Trækker løs her. Så skal vi lige have gang i maveskinnet her. Det gør os altså holde lettest ved lige at lave en lille spids her. Sådan. Så skærer jeg et hul ud af maveskinnet. Nogle de skærer lige op, så har du alt det skin og stort øje, når du skal til at brække den. Du skal ikke bruge det her maveskin, så lige ved. Så det skærer jeg lige væk. Nu har jeg lige lurt lidt. Det er derfor, han er lidt tyk i det, men... Jeg kan godt se, det har man ikke noget brug til, det her. Nuren, de finder os hurtigt. Hvad med det? Så skal jeg lige mellemgulvet op her. Så er der løs. Og lige vender den. Så skal jeg mellemgulvet op herinde også. Og så det er løst, så skal man lige kunne tage det der skidt her. Lige vise hende at have fat i halsrøret her. Lige at blive ud igennem. Sådan. Så kommer det hele lige så fint af sig selv her. Lige fat i de sener, der sidder inde i ryggen her. Og få den ud, sådan. Så har vi lige bagenden og skærer fri her. Det kan man også gøre først, det som man tager det. Den lyder lige lækker. Nogle siger, det er ulækkert, men det kan man faktisk gøre uden at overhovedet komme til at røre ved noget herinde, fordi du har fat i skinnet herude. Sådan. Så trækker lige det baglæns. Sådan. Så er det en bukbrække. Og der så se, hvor pilen den er gået ind. Nu skårer leveren her, helt vejt igennem her. Og undrer mig, om ikke også den har taget lungerne. Det har den her. Ret igennem lungerne her. Den er også klæ her. Og ud igennem leveren. Det er derfor, han ikke han løb 60 meter. Vi ser hjertet. Det drikker nok ikke noget. Nu har vi det her. Det er der, det fejler ikke noget. Men ret igennem leveren og ud igennem, eller ret igennem lungen og ud igennem leveren. Så er de færdige lige med det samme. Så kan man lige tømme den bagefter, hvad det her slæver der inde i. Sådan. Så er den klart. Klar til at komme op og hænge i et skab med alle de fluer her. Så er det. Sådan. Det var det. Sådan brækker man en sommerbuk.